jeg kan ikke engelsk. Ja, okay. Jeg æder dig! Nej! Ja! Hvad er du? Kom væk! Den er væk. Hvor er den henne? Og blev pludselig så stille. Den er væk. Den er forsvundet. Da, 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 the end. Ja, hej og velkommen til bag scenerne bag det lyserøde spøgelse legepatruljen. Vi har i dag været så heldige at have Laura Jonassen med og Cecilie Kakse. Og jeg er Cecilie Kakse, fordi jeg hedder Gurli. Bare Gurli. Nå, Laura, hvad har du så synes om at være bag scenerne på, eller have været med til at lave filmen Det lyserøde spøgelse? Ja, det var jo en... det var jo en fantastisk oplevelse. Men det var hårdt arbejde med kostymer og scener og hvad ved jeg, så vi har jo arbejdet på det i lang tid nu. Ja, og hvad med replikkerne? Ja, replikkerne var jo også et stort arbejde, fordi der var jo masser af dem, og det var noget med at lære dem rigtig hurtigt, fordi at de skulle indspilles live jo. Ja, det lyder jo spændende. Hvad med dem, du samarbejder med? Hvordan var det at samarbejde med dem bag, altså... Ja, altså nu var vi jo ikke så mange på sættet. Det var jo egentlig bare mig og Cecilie Hermann Kakse. Og vi hyggede os jo vældigt, men der var stadig mange replikker, og det var hårdt arbejde. Ja, det lyder spændende. Hvad med dig, Cecilie Kakse? Jamen det var da vældig hyggeligt, altså. Bare samarbejdet med alt, og jeg var simpelthen godt fortælle dig, det var bare hyggeligt. Altså, vi hyggede os ekstremt meget. Altså ekstremt, ud over alle mine grænser. Altså fuldstændig, Ja, og vi har fået ny reporter, mig, her i studiet, og vi er klar til at optage med Cecilie Kakse. Hvordan var det, hvor lang tid tog I med jeres indspilning af filmen? jeg ved ikke, med et par minutter. Ej, det er gas, det er gas. Ej, jeg ved det ikke, en uge eller sådan 3 år, altså. Det tager den tid, det tager for at lave en mesterværk, ikke? Altså, jeg må sgu da sige, vi har fået mange penge for det. Ja, det er klart. Et mesterværk, det er det jo sandelig. Men nu kan jeg se, at du sidder og øver dig på dine autografer. Er det fordi, at de har solgt mange eksemplarer? Ja, både og. Altså, både og. Fordi at, altså, ja, det har vi. Og man har fået mange fans, og det er skønt at blive kendt på gaden. Er det der skriger helt vildt? Prøv lige at høre, der skriger. Ja, du ved, tag den ned. Vil du have en autograf, eller hvad? Jo tak, det kunne da være meget dejligt med sådan et minde der. Men vi vil så også sige mange tak for i aften, ikke? Og ja. Ja, du får 2 sekunder. Og det var alt for i dag. God aften.